Vi kan godt klippe det af, ikke? Okay, ja, det er nej, du skal ikke filme på os først. Den optager nu, du skal bare... Du skal filme derovre! Derovre! Skal jeg ikke filme, jeg kommer ind? Okay. Chat! Du ved det. Luk lige døren efter jer. Der er nogen, der tager billeder. Det tager ikke, når vi faktisk filmer faktisk vores projekt. Hvad er jeres projekt? Rusmidler. What? Rusmidler, det er Stoffer. Stoffer? Ja. Så, Simon, Ja. ud! Jeg er jeg kan stoffer! Jeg kan fucking stoffer! Der er stoffer! Så kommer man hen og næse mig i munden. Ja. Forstyrrelse. Det tager... Stoffer! Han er sød ham bagved. Men ham den her. Nej, det er stoffer, som din mor putter op i røven. Idiot. Han snikker babypuder.